Godmorgen. Jeg er stort set lige stået op, men dagens vigtigste spørgsmål melder sig allerede. Ses vi på Roskilde i år? Jeg er blevet booket til at lave et fantastisk show, interview, live on stage, podcast ting, kald det hvad du vil. Jeg skal interviewe Semfis fra BOC, en original BOC-dreng. Så skal jeg interviewe Amro, og de skal begge to optræde med en sang. Og så skal vi brække de der lyrics ned og snakke om alle mulige spændende ting. Det foregår mandagen på Roskilde, så kom forbi React-scenen og skud ud til Rapolitics-folkene for at give mig den platform og lade mig sammensætte det show, jeg har sat sammen der. Jeg glæder mig så meget. Det skulle jeg bare lige få sagt her. Håber vi ses på Roskilde. Nu skal vi have lavet den her reaktion her. Anton Vesterlin, Lamin, Chanel Freestyle. Jeg har nogle gange undret mig over, hvorfor der ikke er en producer herhjemme, der sådan, altså at de her store navne, som sådan bare har dræbt spillet ved at lave sådan deres egen plade, deres helt eget album. Du ved, den der DJ Khaled-agtige stil, mange af jer kender. Det har man jo gjort i hiphop i rigtig mange år, DJ Clue Tapes i gamle dage og sådan noget, du ved. Men det sker bare ikke herhjemme. Jeg tror, at DJ Static har lavet det engang for mange år siden her, men altså nu, i den nye tid, lad os nu få det fra en af de her dygtige folk her. Er det her første, hvad skal man sige, indikation på, at der sker noget i den retning her? Bag gardinerne står der nemlig som værende label, som så er blevet distribueret igennem Universal. Jeg har ikke set den her bag gardinerne episode, men jeg ved rigtig mange af jer har, og jeg har været helt sådan excited for at få lige præcis den her Lamin ting ud. Og det gjorde de. De valgte at smide, mens jernet var varmt. Og her har vi en Chanel Freestyle. Lad os høre den. Jeg glæder mig rigtig meget. Anton Vesterlin, Lamin. Og som jeg formoder, man også ser i episoden, så skriver han det jo ned. Men der står stadigvæk, det er en freestyle. Der er stadigvæk mange af jer, der er forvirret omkring det der udtryk freestyle. Det er meget simpelt. Enten så er det off the top freestyle, hvor du finder på det på stedet, eller så er det freestyle, altså fri stil, hvor du rapper om whatever. De første 30 bars, eller undskyld, de første 10 bars, de handler om din bil. De næste 10 bars handler om gaden. De næste 8 bars handler om din dame. Altså det kan være så random i en fri stil. Så er det sagt, vi skal i gang. Chanel Freestyle. Say der dufter lidt af Google eller Chanel. Det karameller med aromaer plus 2 af bat der bliver tændt. Hun troede ikke havde en ende. Hun spurgte mig hvor skal du hen. Men plus 45 cifrene de kommer ikke af sig selv. Ja, præcision ligesom Montana, men ikke Tony, man er quarterback. Right the way. Og lige præcis her, når du har så hvad skal man sige, lækker en tilgang til beatet. Altså det er så lækkert, hvordan du kan flyde oven på et beat, og det føles så nemt, men det er faktisk enormt svært at ligge så lækkert og skarpt samtidig med. Og det lyder bare lækkert, og hold kæft, hans stemme og det her beat her komplementerer bare hinanden så voldsomt. Det her, det er crazy. Vi skal næsten run it back. Det tror jeg, vi bliver nødt til. Dufter lidt af Google eller Chanel. Det karameller med aromaer plus 2 af bat der bliver tændt. Hun troede ikke havde en ende. Hun spurgte mig hvor skal du hen. Men plus 45 cifrene de kommer ikke af sig selv. Kundeservice, en driver ud, der går hårdt i nat. Modvendt en blessing, bare fortæl dem, vi holder stadig fat. Sagde det underligt at tænke på. Vi var under ligesom M2. Nu de på mig ligesom velcro. Nu vi tunger ind en sumobrødre. Nu det 7 cifre zoomet. Rom blev ikke bygget på en dag. Tog det lidt for let. Startede med at kravle til det skridt for skridt. Ja, mig og bror. Ej, det lyder også lækkert det her sådan på vej ud her. Shit, man. Det var helt svært at vide, hvor jeg skulle stoppe den her, for jeg har egentlig bare travlt med at nyde den ærligt talt. Lad mig lige se, for der er noget, som sådan igen giver det der gode billede af, at man har strugglet, og nu har man ligesom ramt den. Og det siger man måske meget godt ved at sige, det er underligt at tænke på, at vi var under ligesom M2. Nu er de på mig ligesom velcro. Nu er vi tungere end en sumobrød. Nu er det 7 cifre Zoom-møder. Altså Zoom-møder, der handler om at få 7 cifre aftaler på plads. Crazy. Crazy, let's go. Rom blev ikke bygget på en dag. Tog det lidt for let. Startede med at kravle til det skridt for skridt. Ja, mig og bror vi som 2 i en ligesom Twix. Labels tænker trip. Lams nummer 1, det burde vi have vidst. Ja.
Shit, og så et beat switch. Ved man godt det fra episoden? Det ved jeg faktisk ikke. Okay. Jeg tror faktisk, det var det her hele vejen. Lad os høre det her. Yo, hey. Storbælt tur, retur, per tur har jeg lavet mig et Rolex-ur. Stadig ikke har været mig et Rolex-ur. Chef i min sport som Ole Bjur. Det er kom med en god figur. God tekstur på min Chef i min sport som Ole Bjur. Ja tak. Alle Brøndby-fans ved, hvem Ole Bjur er. Kæmpe legende. Let's go. God tekstur på min RTW hoodie. S-klasse eller en Suzuki. Hun vil bare tage det af som boogie. For jeg skarper en blad i klingen. Brækker nakkerne, jeg træder herinde, baby. Jeg har dig, når jeg spreder min vinge. Hør kun bla bla, bold, sig mig ingenting. Plejer bare glæde blinden. Nu er det lam stå F som kutter. Kun udenfor hiver laksene ind. Gør dine ting og vind. Jeg synes det her var rigtig fedt. Jeg synes også at det havde den der freestyle følelse der. Altså du ved, vi rapper i øst og vest, men vi skal egentlig bare flex lidt. Vi skal lige vise, okay, du ved. Her der er det jo bare sådan det der med at have lyst til at deltage i sporten hiphop, du ved. Man har bare lyst til at rappe lidt. Man har lyst til at lægge lidt toplines til folket og hygge lidt. Og jeg synes det her det fungerer fuldstændigt. Altså det er så lækkert. Og dejligt også med et beat switch up, som ikke ødelagde sangen. Jeg synes stadigvæk at beat 1 er det varmeste, men det er slet ikke fordi at vers 2, altså med det nye beat, er dårligt. Sådan du ved, den skal på playlisten, og jeg glæder mig til at lytte til det hele og sådan noget. Skriv hvordan I har det med det. Chanel freestyle. Vi ses snart igen selvfølgelig. Peace.